Når du skal lave et udvendigt hjørne i gips, som det jeg står ved her, så skal du bruge sådan et hjørneprofil her i stål. Og det lægger man faktisk bare ind i spartelmassen. Så det er bare med at komme i gang. Hernede har jeg en spand af den spartel, jeg vil bruge. Og det er bare sådan en medium her. Og mine to spartler. En til at tage lidt med, og den anden til at føre på med. Og du skal altså starte med at have lidt spartelmasse hele vejen op på dit hjørne. Så du har en slags lim til din hjørneprofil. Der er lige på den anden side her. Og så skal hjørnet på. Så er det jo vigtigt, at du trykker ude på spidsen hele vejen op og ned her. Lad være at trykke inden der, hvor der er huller, fordi så får du det altså alle steder det her. Fordi nu kommer spartlen jo stille og roligt ud gennem hullerne. Og nu bider det altså det her hjørne. Og så skal der jo bare fyldes spartelmasse udenpå. Så nu fylder jeg jo bare spartel på. Jeg bygger jo stille og roligt det her hjørne op med spartelmasse. Og i virkeligheden er kunsten jo at få det til at hænge ordentligt ved. Grunden til, at sådan et hjørne her, det bliver rigtig, rigtig stærkt, det er jo fordi, at selve stålhjørnet herude, jamen det går jo sådan set fri af spartelmassen. Det er jo kun fra stålhjørnet og tilbage i begge retninger, at der kommer spartelmasse. Men selve det yderste lille bid af stål, hjørnet her, det står jo fuldstændig frit, og så bliver sådan et hjørne altså rigtig, rigtig stærkt. Nu har jeg fået lagt et godt bredt lag på, men jeg vil faktisk gerne endnu bredere ud, fordi dit stålhjørne er jo flyttet en lille smule frem i forhold til gipsens overflade. Så for at bløde den vinkelforskel en lille smule ud, så er det godt at få et rigtig bredt lag spartel på. Så fik jeg ført et godt lag på her, og egentlig så er jeg færdig. Og det kan godt være, når du så kigger ned over det, så tænker du, ah, men der er jo en lunke der, og der hænger der også en eller anden pølse derude. Men hør lige her, det er meget bedre at lade det her sidde og tørre, og så tage det væk i morgen, eventuelt lige med dit slippapir, i stedet for at prøve at rette dig ud af det med spartlen i dag, fordi man får bare lavet nye små skader i det. Hvad er det sådan set ikke? Og ved du hvad? Så er den fikset.